Så til min mor siger, at det er meget vigtigt, at man får varm mad hver dag. Så jeg snupper lige videre med mors varme madpakke her, så er vi da kørende, så finder vi på et eller andet. Jeg skal lige have tændt min mors madpakke her. Undskyld. Sorry, det var en forkert grønne line. Det var den her, jeg skulle have fat. Sorry. Der var man gå for tæt på åben lige nu. Så sagde min mor, så snupper du bare lige en bid af madpakke, så trænger til det, så går det. Hvad har min mor tænkt på? Det er i hvert fald varmt. Okay, nu stod jeg faktisk på min mor. Så nu står jeg ikke videre med hendes madpakke, og så må jeg drikke et vand, så må vi. Du smager den anden også. Kommer du med vandet? Nå, det er lige meget. Så siger min mor, det ved jeg ikke, om I ved, men en lille elastik op i næsen får faktisk rigtig meget energi her. Så jeg tror, at når jeg slår en elastik, så bare lige en enkelt lille elastik. Man kan bare sådan, hold den her, og så kan man bare sådan, sige bare lige. Og så mælk, siger min mor, mælken, så husk mælken, den er meget, meget vigtig.